Vi har jo egentlig et hønsehus, det der bag ved mig. Men vi kunne godt tænke os at bruge det til noget keramik på et tidspunkt. Så planen lige nu er at fjerne alle de sten, der ligger her. Og sætte et hønsehus ind, som jeg har bygget for et års tid siden. Aldrig fået sat op. Flytte den hernede og lave hønsegård op langs laden, der er herovre. Selve hønsehuset har vi fået af menighedsrådet, der hvor jeg arbejder. De har sat ud til storskrald, og vi tænker godt, vi kunne bruge det til noget. Og stolperne, der står op ad drivhuset her, er fra mit arbejde til udsmidning. Det er nogle bjælker, der ligger mellem plader, når man køber store plader ind. Vi valgte at lave et hak i hønsehuset, og sætte nogle låger ind, og lave nogle redekasser af pladematerialer, der også skulle smides ud. Hængslerne er også affald fra et eller andet sted, jeg har gemt i lang tid. Fronterne her har jeg lavet på CNC-maskinen, også af affald. Pladerne til taget er fra mit arbejde, og tagpappet er noget, min far havde stået, da han skulle smide ud en rest fra en carport. Malingen har vi købt for ny. Jeg har gravet en pæl op, den var pillerøden. Og nu har jeg lavet det grimmeste stykke arbejde med det grimmeste, ældste, mest rådne materiale. Hønsene slipper ikke ud igennem det. Så nu sætter jeg det her sidste fag ind i det hul på den her rigtig fede pæl. Ja, det er noget værd noget, men det skal gå det hurtigt. Vi skal have nogle høns, og så må man gøre det pænt bagefter og se om der bliver et bagefter. Vi sætter lige et midlertidigt hegn i stedet for. Jeg har sådan nogle større pinde, som vi lige skal sætte ned. Så hegnet 1,60 eller sådan noget cirka. Og jeg har lige været i gang med at hønsehuset har sat en lille lås i. Så har vi nogle gamle redekasser, jeg har lavet, som sådan sidder magnetisk fast. Jeg skal lave nogle nye, fordi jeg er blevet helt mugne. Så skal jeg lave nogle nye, men de kan godt bruges i nogle dage. Så jeg er i gang med at lave en lille låge. Jeg skal gå et stykke ud af en rest krydsvenér, jeg har stående. Og så laver vi sådan en låge. En lille hæve-sænkelåge. Der har jeg en talje, som jeg sætter op i toppen her. Og så trækker jeg en stålwire, bare fordi nu hedder det. Det skal også være, det bare bliver en snor. Men så kan vi sætte den her, og så kan man have en snor op i taljen, ud igennem fronten her. Og så kan vi på den anden side bare hive ned her, for at åbne og lukke. Så skal vi have en lille trappe, vi går ned af. Og skal vi sætte en... Hallo! Så skal vi sætte en pind op herinde, som de kan sidde på. Så sætter vi en pind lige herinde, der går den her vej. Det passer med en god afstand til cirka 6 høns, så de kan sidde lidt tæt, men ikke for tæt. Og så har vi bare lige at lave en lille trappe til dem, der går ned her, og med nogle trin på. Så den går jeg over og laver nu. Der var det blevet til. Hurtigt og improviseret. Og så er der høns lige lidt. Ej, det var ikke det. Det var det her. Fabrikken er for stejl. Det kan godt være, den er stejl. Ja, det er det. Så lakser det. Godt, det. Du kan godt. Den skal hedde modig. Det skal den altså. Det bliver den nødt til. Der er en, der er gået ud eller noget. Ja. Han siger... Ja.
Nu kommer den. Der var en, der slår mig. Klipper du med det samme? Ja. Okay. Jeg har lige sat et ekstra net ind over. Jeg troede ikke, de ville gøre det, men selvfølgelig gør de det. Vi skulle stikke vinger i morgen, men det bliver det til nu. Det ser ud til, at hønsene har det godt. Hej høns. Ja. Ja, det er okay. Jeg er ikke så farlig. Så vi har købt 6 høns i alt. De er alle sammen ude nu. Vi har købt 2 af de stribede skovhøns. Den er lige her. Så har vi det baggrund af den lys engehøne til venstre, og så de 2 lige frem hedder blomsterhøns. Og så er der sådan en sort skovhøne herude. Så en af dem, en af de lyse, og 2 af hver af de andre. De synes, jeg lyser meget godt. Den sorte er nok den, der er mest mod. Man kan se, at kampen er helt godt på vej til at være rød. Og vi tror også, det er den, der har lagt et lille blødt æg. Vi har midlertidigt sat lidt mere hegn op ind over hønsehuset. Så de ikke flyver ud, men vi har stækket vingerne. Det har jeg ikke vist. Men vi har stækket begge vinger på alle høns. Så bare de yderste flyvefjer. Trappen virker. Den er bare ubehandlet. Den er ret stejl, men det synes jeg, det er fint for hønsene. De kravler fint op og ud. Sådan det ser det ud lige nu. Der er en pind, men jeg bliver nok nødt til at lave en til pind, for der kan ikke helt sidde 6 høns her. Jeg vil gerne undgå, at de sover ind i redekasserne. De sender jo også med at skide ind i redekasserne. Det smarte kunne være, hvis nu alle hønsene sidder på pind, og så bare sidder og skider lige ned under det. Meget nemmere at gøre rent, end der ligger lort inde sammen med æggene også, inde i redekasserne. Eller lort ud over det hele. Så hvis man kunne holde det lidt rent, kunne det være rart. Vi har sat en lille fodersilo op, og åbnet den med en klods lige nu. Så de lærer, at der er foder herinde. Og så kan vi sætte et system op bagefter. Det smarte ved at have det på den her måde, er jo så, at vi kan gå om bag. Og så er det rimelig lige til at åbne her og hente æg hernede. Og de her kasser, de er også løse og til at tage ud og gøre rent, hvis man vil det. Så skal vi lave noget mere permanent hegn på et tidspunkt. Der kommer nok til at gå lidt tid, som altid. Så kunne jeg godt tænke mig at sætte den rode i her. Jeg tror ikke, det forstyrrer hønsene. Det kunne være hyggeligt, og så sætte en lille skammel op. Så kan man selv kigge derind, og så kan børnene også kigge ind. Så jeg sat de her små, grimme øskler i lågen og i toppen af taget. Og så er jeg boret et hul et sted lige der. Så skal vi bare stoppe en tørsnor igennem. Så sætter vi bare lige snoren igennem, sætter den fast, og så finder vi ud af, hvad vi gør udenpå. Det kunne da være meget fint, hvis det var pænt. Så jeg ved ikke, hvor pænt det bliver med en plastik tørsnor. Så snoren sat på, og det virker. Så nu skal vi bare lige have lavet lidt pænere system, som kan sidde herude. Vi har næsten lige overtaget ejendommen, og de søde mennesker, der boede før os, har givet os simpelthen så mange ting. Alle de hegnspæle, der står her. Stolper, låseting, hegn, græsslemaskine, rive til havetraktoren, de har også givet os. Sækkevogn, ekstra plader til hegnet, tømmer, port, trillebør, sand, en vogn til havetraktoren og de her hegnstolper bruger nu til pind til hønsene. Det er vist en meget fin størrelse. Ja, den kan man så gå på tværs af det hele. Sådan her. Og et lidt højere niveau. Den anden pind er oppe. Og prøv at åbne for lemmen. Og
og få nogle høns ind og sætte dem på pind, når det vil blive aften. Hønsene er ikke udenfor, ikke også, far? De er nemlig gået indenfor, ja. Nu vil vi prøve at se, om de har sat sig på pind, eller om de bare er nede i hønsehuset. Skal vi prøve at se? Hej, høns. Se, der er lige en, der kigger ud her. Ellers så sidder resten på pind, tror jeg. Godmorgen, hønsier. Hej, hønsi. Kast helt ind. Super godt. Nu ser vi, om de kommer og spiser det.